Rigtig hjertelig velkommen til Guldtuben 2015. Der skal hyldes nogle YouTubere. Ja, kan I ikke klappe, fordi det er Guldtuben 2015? Hej, dreng. Hej. Er I klar på i aften? Ja, vi er så klar. I er jo nomineret her til aften. Hvilken kategori er det? Og sang. Har I også koordineret outfit i aften med hinanden? Vi forsøgte, det gik galt. Jeg har prøvet på det. Altså, det er så, vi har fjernet farverne, og så er der en lille smule blå, hvis man kan. Ja. Fedt. I må have en rigtig god aften, dreng. Tusind tak for det. Jeg står her sammen med Cecilia fra Nordic Beauty Secrets. Hej Cecilia, hvad glæder du dig mest til i aften? Jeg glæder mig rigtig meget til at se showet. Jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvad de har fundet på, og hvad vi skal lave ud over og uddele priserne. Og så glæder jeg mig selvfølgelig til at se, hvem der vinder. Og så til at se, hvad det et event som det her har af betydning for branchen. Du ser rigtig godt ud i aften. Hvor finder du din inspiration til dine videoer henne? I verden omkring mig, tror jeg. Hver eneste gang, der er ny teknologi, der dukker op, eller en ny trend, der dukker op, så prøver jeg at se, hvordan jeg kan bruge den i mine videoer. Så jeg bliver inspireret af de ting, der er omkring mig. Du må have en rigtig, rigtig god aften, og held og lykke. Tusind tak. Det er Frenzy TV. Vi står lige nu med Astrid Olsen. Hej derude. Lige nu vil jeg bare lige spørge, hvordan har du det med i aften? Jamen, jeg er sgu ret overvældet, må jeg indrømme. Jeg havde slet ikke regnet med, at der var så mange, der ville have taget billeder af alt muligt. Jeg havde slet ikke regnet med, at der var så mange, der ville sige hej. Og så havde jeg slet ikke regnet med at stå her i dag. Det må jeg sgu indrømme. Så vil jeg lige spørge, hvad har du på i aften? Jamen, i aften vælger jeg sgu at gå lidt basic og simpelt, fordi at, det er det, der repræsenterer mig. Jeg har valgt at tage et suit på fra ASOS. Super enkelt, simpelt, helt sort. Indenunder har jeg en undertrøje på fra Samsø og Samsø. Jeg har faktisk taget den på vrangen, fordi så er den højere i halsen. Og så har jeg nogle stiletter på fra Billy B. Og så har jeg en vintage clutch. Jeg ved sgu ikke lige, hvor den er fra, så den må være vintage. Det er skide fedt. Vi er helt vilde med det. Jeg elsker looket, og det er klart en af de største upcoming YouTubere. Hun har mega fed stil, og vi glæder os i hvert fald til at vise jer mere. Tusind tak. Tak fordi jeg måtte være med og lige snakke her med Hasim. Det var super fedt. Og vi har her fanget Johanne, som der var aftenens værtinde. Hej Johanne. Hej. Hvordan synes du selv, det gik i aften? Jeg synes faktisk, det gik godt. Altså, det ved jeg, godt, men jeg ved ikke, om man må sige sådan noget, når man er vært. Jeg synes, det gik rigtig godt. Jeg var mindre nervøs nu, end jeg var til prøverne, og det var som om, det gled sgu rimelig godt for Anders og jeg. Havde du selv været inde og stemme, eller havde du nogle favoritter i aften? Jeg har faktisk været inde og stemme, ja. Det synes jeg var min pligt. Det demokratisk, man skal være med, når man nu får muligheden for det. Så ja, jeg havde nogle favoritter, men jeg er rigtig glad for dem alle sammen. Ja, du må have en rigtig, rigtig god aften, og tak fordi vi lige måtte låne dig. Okay, lige måde.